Goddag og velkommen til Lindholm Auto. Det er den her super flotte røde 2016 Renault Clio benzin i stationcar. Bilen her det er en rigtig fin kombination af langt på literen, lav ejerafgift og ganske udmærket plads til den her størrelse bil. Og så har den altså rigtig fin udstyrsniveau med blandt andet anhængertræk og bakkamera, navigation og parkeringssensor, aircondition, fartpilot osv. Vi vil lige prøve at gennemgå lidt af udstyr her fra for til agter på bilen. Hvis vi starter herude i snuden af bilen, så kan vi se, at der er LED-kørelys, og der er toglygter på bilen, og så den her meget smukke farve. Der er nogle fine aluminiumsfælge, og der er blanke tagrælinger også. Der er en lille fræk hækspoiler integreret i bagklappen her, og der er som sagt anhængertræk til hele 1200 kg faktisk. Der er parkeringssensor, og der er bakkamera. Det skal vi lige prøve at se lidt mere på, når vi kommer indenfor i bilen. Her i bagagerummet, der kan vi se, at det er fin regulær størrelse. Der er mulighed for at lægge bagsæderyggen ned, enten 60, 40 eller 100%, og så få bagageplads hele vejen op til forstolene i bilen. Tidligere ejer har også offret lidt original måtte til bagagerummet her, og også gummimåtter inde i kabinen. Lav læssehøjde også, så den er meget nem at læse ting ind i. Herinde på bagsædet, der får vi først et glimt af den her fine kabine. Ganske udmærket adgangsforhold og knæplads og plads til hovedet. Der er Isofix beslag til 2 autostole, og der er plads til 3 personer med sæler om bag. 4 gange elruder heroppe foran. Der er højdejustering på førersædet her. Fin, sådan lidt formstøbt kabine. Der er sædevarme også. Og når vi kommer indenfor i bilen her, så vil vi se, at der er læderret. Og vi vil lige prøve at starte bilen her. Sådan der. Så kan vi se, at der kommer liv i de forskellige ting herinde også. Der er fartpilot i bilen, og der er nøglefri adgang, således at man bare har nøglen i lommen, så kan man trykke på knappen ude på døren, og så låser bilen op. Der er, som før nævnt, blandt andet navigation i bilen her, og når vi sætter bilen i bakgear, så vil bilens bakkamera komme op. Det er rigtig fin hjælp, også til hvis vi skal bakke ind under en lille campingvogn eller anhænger af anden art. Der er som sagt aircondition, og der er armlæn, og hvis du skulle få lyst til at se eller prøve eller eventuelt købe den her bil, så er du meget velkommen til at kontakte os. Vi vil lægge os i selen for at give dig en god og tryg oplevelse ved at handle bil her ved Lindholm Auto. Vi har også mulighed for at lave en rigtig fin finansiering på bilen med fast lav rente, og vi har mulighed for at lave en finansiering helt uden udbetaling. Slut vil jeg sige, at vi også har mulighed for at lave en fin serviceaftale på bilen, og bilen rent faktisk her også er underovnsbehandlet. Tak fordi du kiggede med.